Nå, venner. Holdtægtvideoen i dag, den bliver lidt anderledes, fordi jeg har lige siddet og optaget i en halv time for så at finde ud af, at den ikke har optaget min lyd. Og så ville det jo ikke blive en særlig god video, hvis der ikke var noget lyd. Så jeg prøver at gøre det lidt anderledes i dag. Men først så skal jeg sige tusind tak for støtten på de sidste tre videoer. Det har været fuldstændig fantastisk. Hvis vi igen i dag kan komme op på 1000 likes på den her video, så ved jeg altså, at der kommer endnu en episode ud i næste uge. Og til folk, der ikke ved, hvad videoen handler om, så vil jeg råde jer til at gå tilbage og se de tre første afsnit. Jeg har lavet en playlist inde på min YouTube-kanal, hvor I kan se de alle tre. Og ellers så skal jeg altså bare gå ind og følge min Instagram for at være med her i serien. Og så skal jeg altså bare sende mig en DM med jeres hold og hvor mange coins jeg har. Og gå dermed over, om I spiller for sjov eller tryhard. Men nu vil jeg komme i gang med videoen. Jeg ved ikke rigtig, hvordan det kommer til at foregå, men jeg vil prøve så godt jeg kan. Og det bliver altså på den her måde, jeg gør det. Som I kan se, så er det her altså det klip, jeg allerede har optaget. Det vil sige, jeg kan ikke gå ind og scrolle op og ned og sådan noget. Men det første hold her, det er fra Bertram i Nielsen, som skriver: "Hej Lasse, du tjekker ikke mit hold de andre gange, så jeg prøver da lykken igen." Fair nok. "Coins er ikke ligefrem det, jeg har for tiden, men Sissoko skal ud. Men hvem kan jeg få ind i stedet? Femmandsforsvar? Nej tak. Adama flyver en tur til midtbanen og ligger der og hygger med Sissoko. Bænk er rimelig OP, så tjek den derud. Jeg er ikke tryhard, men vil gerne have metaspillere." Og igen, jeg vil undskylde, hvis den her video den bliver lidt mærkelig, fordi det er altså træls at sidde og optage en halv time for så at finde ud af, at ens arbejde bare har været fuldstændig spild. Så jeg prøver at gøre det på den bedst mulige måde, og så må vi se, hvordan det bliver. Og det, jeg kan huske, jeg sagde om det hold her, det var, at selvfølgelig skal Sissoko ud, men han er slet ikke den første, der skal ud på det hold her. Fordi du siger, du smider Adama op på midtbanen, hvilket betyder, at Lucas Torreira, han stadig ligger og render rundt i forsvaret, og den går altså i. Det vil sige, jeg vil sige, at du skal have både Torreira og Sissoko ud, eventuelt Wijnaldum ind i stedet for Sissoko, og Varane ind i stedet for Torreira. Det vil give samme kemi i hvert fald, og så måske begynde at tænke på også at få Vidic ud, fordi i forhold til Baby Icon, så er Vidic altså ikke den mest OP-spiller i hele verden. Men Bertram, som jeg sagde i videoen, som I jo selvfølgelig ikke kunne høre, så giver jeg altså det her hold 6 ud af 10. Det næste hold, det var fra Adam Lange, som skriver: "Hey begge, det der er mit hold. Jeg har markeret spillerne, som er en tradable startopstilling, samt hele bænken også er en tradable. Jeg har pt. 400k til upgrades. Jeg prøver at holde FIFA til hyggesiden." Og hvis, som I ikke lige kan se her, det er altså Theo Hernandez, der gemmer sig bag CR7. Og det er altså et rigtig, rigtig, rigtig godt hold det her. Det er et hold, som man sagtens kunne se i en kvalifikation. Selvfølgelig, det lever ikke helt op til kravene, men rent spillermæssigt, spiller for spiller, så er det altså noget, man sagtens kunne se i kval. Og det jeg sagde hertil, det var, at holdet er så godt, at det eneste, jeg ville opgradere, det var nok Ronaldo. Jeg ville prøve at få en bedre version af Ronaldo ind, fordi han er tradable, så derfor kan man sælge ham og købe et bedre kort. Så altså, så længe du kan spare op til 93, 94, 95, så synes jeg altså, at det er det, du skal gøre. Og det er jo et helt fantastisk hold, det her. Ingen tvivl om det. Så derfor gav jeg det altså 9 ud af 10. Det næste hold, det er fra Ukendt, som jo er ukendt. Han skriver: "Har 150k til upgrade. Det er tryhard hold. Fortsæt det gode arbejde." Og umiddelbart vil jeg sige, at det ikke er så tryhard igen, fordi her, det er et hold, der ikke er særlig langt i processen. Den mand, der gemmer sig bag mit kamera, det er Adama, en af hans bedste spillere. Men problemet ved hans besked, det er altså, at jeg ikke rigtig ved, hvilken formation han spiller, men ud fra de hold, han har, så vil jeg gætte på, at han spiller 4-3-1-2, fordi han har i hvert fald tre centrale midtbanespillere: Pogba, Allan og Kanté. Og der vil jeg råde dig til at skifte Allan ud med Wijnaldum. Det er umiddelbart det, jeg synes, der giver mest mening, fordi lige nu har du to CDM's og en CM, hvor Pogba selvfølgelig er CM. Så derfor vil jeg skifte Allan ud med Wijnaldum, som også er CM, sådan lidt felt-til-felt midtbanespiller. Udover det, så har du Marcelo nede i forsvaret som den eneste ikke Premier League-spiller. Og det er lidt spøjst. Det kan godt være, at du har Montreal, men har glemt at markere ham som Montreal, men hvis du kan sælge ham, så vil jeg bestemt få en Premier League-spiller ind, som ville kunne give fuld kemi. Og derfor gav jeg det her hold 6 ud af 10, tror jeg, fordi ja, det er ikke tip-top, men du har altså fået et rimelig fint hold ud af det i forhold til, hvor mange coins du har. Det næste hold var fra Enzo Andersen, som skriver: "Hey Lasse, her er mit hold. Skal have det sjovt, når jeg spiller, men skal også have så mange sejre som muligt." Og det er da jo sjovt nok rimelig mange, der skriver. "Jeg har 250k til at opgradere, og Mbappé spiller CB." Og det her, det er altså et hold, som jeg rigtig, rigtig, rigtig godt kan lide. Fordi du har Maldini og Mbappé som CB. Det er rigtig godt. Ham, der gemmer sig bag mit camp, det er Van Aanholt, en spiller, jeg personligt rater rigtig meget. Du har Neymar i form. Du har Kuluman, Puskas, Son. Alle sammen gode spillere, men der er tre åbenlyse forbedringer, du skal lave. Semedo på højre bakken, jeg vil sige, jeg tror Pereira What If er bedre. Semedo, det er trods alt bare et guldkort. Du har også et guldkort på midtbanen, selvom man ikke skulle tro det. Allans Once to Watch er jo bare hans normale guldkort. Hvad du skal have ind der, det ved jeg ikke, fordi du vil nok gerne have en, der linker til Neymar. Og den anden midtbanespiller, du har Cedor 85. Er altså heller ikke en mand, som jeg er just fan af, men du kan jo altid spare op og se, hvad du i længden kan få råd til, fordi både Allan og Semedo kan jo sælges, så ja, et par VL's, så burde du have råd til nogle rimelig gode ændringer på de to der. Og så må jeg sige, at det her det er altså et af de bedre hold, jeg har set, så derfor vil jeg give det 8 ud af 10. Når du får opgraderet Semedo, Allan, Cedo, så kan den vurdering godt blive endnu højere. Så havde vi Jesper, The Only Ones hold, som altså spiller med
bussen, da-da. Det der er mit hold, eller han skriver, hej begge, det der er mit hold. Du kan se på holdet, hvad der er untradable. Sigter efter, at holdet skal være tryhard, dog tryhard er ikke på nogen måde, trods jeg spiller med 5 bag in-game. Og den vil jeg lige lade stå lidt, fordi det er jeg ikke helt sikker på, at det passer. Budgettet ligger på de flotte 300k og har ikke noget imod at spare op. Du er velkommen til at tjekke bænken ud, men du finder nok ikke noget spændende møgen. Så her har vi altså at gøre med en sønderjyde, som godt kan lide marker, traktor og tydeligvis også busser. Fordi han spiller altså med bussen, og det er selvfølgelig helt i orden, Jesper. Det er der bestemt ikke noget galt i. Det er et anderledes hold. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det ser rigtig grineren ud. Du har Fofana, Schmeichel, som jeg ikke kender så meget til. Så har du Lismesu og Diatar, som jeg heller ikke har prøvet, og resten af holdet er sådan rimelig tryhard. Så du har lidt en god blanding af både sjove spillere og tryhard spillere. Det jeg ville gøre, hvis jeg var dig, det var, at jeg ville skifte normal Kyle Walker ud. Fordi jeg synes bare, at normal Kyle Walker er blevet sådan lidt outdated i år, eller på nuværende tidspunkt i året. Og selv hvis du skulle få en kantspiller ind, hvis du forstår, hvad jeg mener, på højre wingback, så synes jeg endda, at det ville være bedre. Det kan også være, at du bruger Walker som CB, men der kan Tavani altså spille CB, hvis du så kunne få en kantspiller ned på højre wingback. Det er i hvert fald det, jeg vil gøre. Nu kan jeg ikke huske, hvad jeg gav det, da jeg optog før, men jeg vil give det her hold 8 ud af 10 også, fordi det har en god blanding af både sjovt og seriøst, men du har også bussen, eller du bruger også bussen, som trækker en lille smule ned. Og så har vi Mikkel Vindelins kort, som skriver, spiller bare for sjov. Jeg har 100k til opgraderinger, men ved ikke, hvad jeg skal opgradere. Jeg spiller 4-3-1-2 indgame med Fair og Van Dijk i forsvaret. Og det sjove det er jo, at det her med Fair i midterforsvaret, det her er faktisk ikke rigtig overvejet, men det ser jo faktisk rigtig, rigtig godt ud. 80 plus i alle stats, 81 pace, 92 fysik. Det kan man altså godt bruge. Udover det, så har du en Pogba rule breaker, som jeg ikke ser særlig tit på nogen hold. Du har Tierney, som heller ikke ses på så mange hold. Og så har du den her midtbane med Curtis Jones og Rooney. Altså generelt et super fedt hold, men jeg ved udmærket godt, hvor jeg vil begynde at opgradere tingene for dig. Fordi forsvaret er godt. Midtbanen med Pogba, Jones og Rooney er rigtig god. Men det offensive, jeg tænker, du bruger Promes på den offensive midtbane, og ham synes jeg faktisk er den bedste af de tre her. Robben på toppen med 2-stjerne weakfoot, Rashford normalt, en lille smule outdated. Det er der, du skal bruge dine coins. Hvad der lige kan opgraderes, det er et godt spørgsmål. Jeg tror endda hellere, vil jeg hellere have Sadio Mané normalt end Rashford? Det ved jeg ikke helt. I hvert fald, det er altid svært at finde opgraderinger til Robben, fordi at der er ikke så mange andre højrekanter fra den hollandske liga. Der er ham her, Van Bergen, som du kan få igennem Objective. Jeg tror i hvert fald, det er det, han hedder. Jeg tror, jeg vil personligt vil jeg gøre et forsøg på at få ham og bruge ham i weekenden, se om han er bedre end Robben. Men i hvert fald så vil jeg give det her hold 7 af 10, fordi jeg synes, angrebet er noget af det vigtigste i fodbold, og det er desværre det dårligste på dit hold. Så har vi lige meget DK, som skriver tryhard, men selv lidt hygge. Har 500k at gøre godt med, men du må gerne tænke på nogle store opgraderinger, som ikke nødvendigvis rammer inden for budgettet, og brug gerne bænken. Bænken kan vi desværre ikke se, fordi jeg gør det på den her måde, og igen, det vil jeg undskylde rigtig mange gange. Det kan godt være, at den her video ikke får lige så mange likes som de andre. Og så må jeg indrømme, ja, det var bare mig, der lavede en fejl. Jeg opdaterede min computer i går. Det har åbenbart gjort, at inde i mit OBS, der har den slået den forkerte mikrofon til, så den slet ikke optager min lyd. Meget irriterende, men det er vi over nu. Det her hold, det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Og hvis du opgraderer én position lige meget, så vil det være et hold, man godt kunne se i kval. Og den opgradering, du skal lave, det er, at du skal have normal Carl Walker ud, og så skal du have enten Walker inform, eller Reece James Future Star højre bak ind i det midterforsvar. Så har du altså et hold, der er fuldstændig crazy. Selvfølgelig, du har det her link med Armstrong og Rooney, som jeg ikke kender så godt til, så derfor vil jeg ikke pille ved det. Armstrong ligner en rigtig god spiller, og Rooney ved jeg er rigtig god, så derfor ingen pillerier herfra. Jeg synes, det er et rigtig godt hold. 8 ud af 10 vil jeg give det. Når du får opgraderet Walker, så er det i hvert fald 9 ud af 10. Så måske Cantona, hvis vi skal tænke på endnu længere sigt, så er det altså ham, du skal opgradere til et bedre offensivt icon. Og så har vi Pelle Bidstrups hold. Og jeg må indrømme, da jeg sad og så det lige før, da jeg kiggede på det hold her, jeg har aldrig rost et hold så meget, fordi jeg synes simpelthen, det her hold, det er så fedt. Så stor cadeau til dig, Pelle, for at lave så sjovt et hold her. Du skriver, jeg spiller udelukkende for hyggens skyld, har 1,1 millioner coins til at upgrade holdet. Kæmpe held og lykke i Superligaen. Kleiber spiller CB in-game, by the way. Og ja, altså hvis I ikke har hørt det, så er Superligaen blevet offentliggjort. Vi skal i gang her i slutningen af marts, og jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med og støtte mig og mine holdkammerater i Esbjerg. Vi gør selvfølgelig endnu et forsøg på at komme til finals. Så i hvert fald, Pelle, tak fordi du lige nævnte det, så jeg også lige kunne få med i videoen. Men i hvert fald, jeg må rose det her hold sindssygt meget. Det er sådan, jeg håbede, at mit Road to Glory hold ville se ud på nuværende tidspunkt i spillet. Det her med, du har 1,1 millioner coins. Masser af coins til, hvis der skulle komme nogle fede SBC'er ud. Og så har du altså bare en masse objectives og SBC-spillere. Jeg elsker det. Der er mange af dem, jeg ikke har prøvet, som jeg ikke kan sige så meget. Marlon, Busquets, Tello, Judy, selv Saul Campbell og Henry har jeg heller ikke prøvet. Armstrong, men jeg kan bare se, når jeg kigger på holdet, jeg får det så dejligt indeni. Så derfor vil jeg give det 10 ud af 10.
Ja, jeg ved det godt, folk vil sige, det er jo slet ikke særlig godt, men Pelle spiller udelukkende for hyggens skyld. Og hvis det der det ikke er definitionen på et hyggehold, så ved jeg ikke, hvad det er. Så Pelle, du får 10 ud af 10, og jeg ved ikke engang, hvilken opgradering jeg skal komme med. Så har vi et hold fra Mohammed Alkordi, som skriver, hej begge, mega fed serie. Jeg har 700k til opgradering, og holdet skal være lidt for at have det sjovt, men også lidt tryhard. Spiller 4 triple 2 in-game. Kan den her video ramme 1300 likes? Og jeg har det sådan, hvis I gerne vil have videoet op på 1300 likes, så skal I være velkommen. Jeg er ked af, at vi har haft de her problemer, at jeg skal sidde og optage den her video nu. Men Mohammed, tusind tak for shoutoutet. Jeg håber, vi kan få videoen op på 1300 views. Eller likes, undskyld. Det må vi se på. Jeg ved i hvert fald godt, hvad jeg vil ændre på dit hold. Fordi alt fra de fire eller seks forreste op efter, det ser rigtig godt ud. Elvedi, du kan få så mange bedre Bundesliga CV's end Elvedi. Jeg vil råde dig til at købe Mbappés højre bakkort og spille ham på lav kemi. Det tror jeg er bedre. Derefter, så vil jeg nok sælge Davis. Okay, jeg vil nok spare lidt op først, men ellers så vil jeg sælge Davis og købe hans Timo Vieira, fordi hans Timo Vieira, den har irriteret mig rigtig meget her på det seneste. Så hvis du bliver irriteret af din modstander, så skal du i hvert fald have det Timo Vieira-kort der. Eventuelt, hvis du har Adama på bænken, så kan du lægge Timo Vieira Davis længere op på holdet i løbet af kampen, når du skifter Adama ind. Det vil være brainy, og det vil jeg gøre, hvis jeg var dig. Men i hvert fald det hold, det får altså også 8 ud af 10, tror jeg, fordi det er ret godt. Rashford, Fernandes, gode, Dybala, Ronaldo. Best og Ballack, okay icons vil jeg sige, ikke top tier, heller ikke lowest tier, Kleiber god, Klosterman god, det er et 8 ud af 10 hold der. Og ja, det sidste hold vi havde med i videoen, det var fra Anders Dupont, som skriver, ren hyggehold, har 350k cirka, gør godt med, spiller 4-2 in game. Og ja, jeg kan godt lide det hold her, ham vi cover for med vores cam, det er Mendy, det kunne I nok regne ud. Men ellers er der altså mange spillere her, som jeg ikke har set før, Senesi i midterforsvaret, jeg har ingen idé om hvem der er, så behold du bare ham. Papu Gomez, en spiller af Raiders sindssygt meget i virkeligheden. Dembélé i Atletico, der er mange, der ikke engang ved, han er skiftet til Atletico, han er sådan gået lidt under radaren her de sidste par år. Og igen Lesmelu, som der er rigtig mange, der bruger, men som jeg ikke har det store kendskab til. Jeg tror i hvert fald, jeg vil skifte Senesi ud, fordi det kan godt være, at jeg ikke ved noget om ham. Men jeg kan jo se på kortet, at det ikke er det fedeste kort i hele, eller det er ikke det bedste kort i hele verden. Måske en Van Dijk Foot Birthday ville være bedre. Udover det, så Robben igen. Om du så skal have en fransk mand inde på lav kemi, så tror jeg altså, at jeg vil skifte Robben ud. Jeg er blevet så træt af ham selv, at jeg vil råde jer alle sammen til at komme af med ham på grund af hans 2-stjerne weak foot, inden at han koster jer et eller andet vigtigt. Men ellers så vil jeg sige, at det her hold, det er altså en god blanding af tryhard-spillere. Han har Courtois, Varane, Mendy, Bamba, også sådan lidt tryhard, og så altså også nogle hyggespillere i, ja, Papu Gomez, Dembélé, Lesmelu, Senesi endda, vil jeg også kalde hyggespillere. Så jeg tror, jeg vil give det her hold 7 ud af 10, fordi det er altså ikke det bedste hold, vi nogensinde har set, men det er stadig top hygge. Og ja venner, det var altså alt for den her video. Jeg håber eddermame, at den har optaget min lyd nu, sådan at jeg ikke skal sidde og optage. Den her gang har det kun taget mig 20 minutter. Jeg har gået sådan lidt hurtigere igennem det, hvilket selvfølgelig også er lidt nederen for videoens kvalitet. Men igen, man bliver altså bare træt af at sidde og optage en halv time, og det så ender ud i ingenting. Men i hvert fald venner, hvis I alligevel vil støtte mig, så må jeg altså rigtig gerne smide videoen et like. Lad os se, om vi kan få den op på 1000 visninger. Så ved I, eller jeg bliver ved med at sige visninger. 1000 likes, fordi så ved jeg, at der kommer en episode i næste uge. Og hvis I er herinde for første gang, lige har set den her video og tænker, dig vil jeg gerne se mere til, så må jeg altså rigtig gerne subscribe til kanalen. Vi prøver at ramme 25.000 subs inden FIFA 22, fordi når FIFA 22 rammer, så skal vi bare grinde herinde. Og jeg er rimelig sikker på, at den her Raider jeres hold video, eller serie i starten af FIFA 22, kommer til at blive ret populær. Så i hvert fald, hvis I gerne vil følge med, så må jeg altså rigtig gerne subscribe til kanalen. Og ellers så er jeg ikke så meget at sige, en tak til jer, der har sendt hul. Husk også at gøre det på Instagram, og ellers så ses vi også meget i næste video.